Va bene, regolando. Jeg kommer kørende, pattestiv på cykel, midt om natten, har ikke lys på, så får han en bøde for at snakke mobiltelefon. Men jeg kommer kørende, ud foran mig springer en parodi på en jysk budget. Altså, hey, nu der! Ned af den cykel! Nu skal I høre fortællingen om Ole. Ole Darkhøjde hed han. Han var en yderst velhavende mand, indtil han stiftede bekendtskab med diverse rusmidler. Når jeg drog, så mødte man ham aldrig, for han havde fundet kærligheden, den kolumbianske melsort. Hver fredag knækkede han op i en by om Bourgogne og begav sig i en besoffen tilstand på et vildfarent eventyr. Han mistede herredømmet over sit skamferede korpus, gennempullet den nærmeste pulsdøde, hvorefter han retter en søgen på sanitet, men opgiver hurtigt og resorberer en halv meter langt bane næseslik og udbryder. Børn skal ikke læse. Børn skal knippes. Jeg håber snart, han voldtager mit barn. Det er Ole Darkhøje. Yes, vi gør det sådan her. Miggity Marvelous, Miggity Mozell, Giggity gør, hvad jeg er, Giggity god til. Har flere tekster, end jeg kan tælle, men de er alle sammen exceptionelle. Pretty fat, look alike, samme ansigtstræk, men lyden er anderledes, når jeg rocker the mic. Du er i tilstedeværelsen af en poet. Min rap den svinger, men ikke i kvalitet. Matematikere bruger plus og minus, rumfang, radius, cosinus og sinus. Med mig opgive at kunne finde frem til, hvordan min seance bringer jeg i trance. Show at kost, det kan være deres kost. Let's get fucked up. Ah!